Her er sådan natten i 12. Tipsklubben skal have jul for os. Bordet er dækket. Det er meget flot. Maden er også på bordet. Det er pragtfuldt. Og vi har det virkelig rart her. Og fuglen hygger sig. Og her i køkkenet har vi René, der står og jonglerer med nogle pølser. Hvor er der? Der er mørbrad. Nu er han pervers. Hvad? Ja, du sagde, at nej, det er ikke. Og vi har den. Ja, den der. Jeg har den ene. Hvem er gøffene? De er bare der. Det var jeg René, der var vand, der var uden at falde på gøffene. Ej! Du skal da ikke være den der! Ej! Fjern de plader. Ja. Der er de plader. Prøv lige, prøv at se her. Og... Min spritte. Ja, thank you. Bare sige, at hun er så bort det dårligt. Ja. Er I klar over? Gyldendals store kogebog. Den kender I godt, ikke? Sten, der er opskrifter, hvis du siger noget, så har jeg fingrene op. Hvor er det godt grebet, det er for dig ikke igen. Kom dog med den. Det er ikke noget. Ej, hun kunne ikke rive den, mand. Det er til. Ja, skål, og tak fordi vi måtte komme. Så æder vi pokalerne. Tak fordi vi måtte komme. Det var... Det var svært med hyggen. Det bliver skønt. Indtil videre. Skål. Ikke noget med at kritisere hver andre. Gudedrink. Gudedrink. Ikke ude i blomsterne. Din potteplante er godt hård til at møde, René. Nej, hvad kom I? Det siger vi ikke, det er en fabriksende. Ja, hvor er kommet lige som ikke skulle. Carlos. Pingpong nede under, står der sild og... Det er ikke, hvad ligner. Det er jo et guf. Nå, skal jeg trække nogen her. Har I nogle nummer, dreng? Hvorfor gør du det ikke selv? Brille. Brille. Linse. Linse. Lad være ikke profil. Nå. Det er ikke andet end en stor tøsen, Jon. Og så... Ikke profil. Ikke profil, så kan vi se, så kan vi se det. Jeg vil sige din nære, så sende din bog. Ej, lad os hukke om, hvem der trykker. Okay. 1, 2, 3. Så rykker vi. Der er ingen resteløg. Det lovede du mig? Er der ikke nogen? For bokkes skyld har vi ikke købt det, ellers så brutter han bare. Der er bløde, og der er rå. Du må også gøre nøjes med det. Har I peberrod? Redet peberrod? Nej, det vil jeg. Har I heller ikke pickles? Nej, det var impulsindkøb og rådsbø. Er I gang? Vil I ikke spise sammen med mig? Det var skuffende, hvad jeg ellers lige troede, at det skulle være os to i aften. Prøv igen, en gang til! Ej,
Ej! Og det der, mine damer og herrer, det er... Rigtig godt stiv. Han har også kun drukket det der hele aften. Det er det eneste, han har drukket ham til. Han er verdens største sutte, man. Rød også. Hvor er det jul igen? Så er det jul igen. Nej, hvor er det dejligt. Det er jul. Nok, men vi kører bare. Jeg vil som sagt gerne som nuværende formand, snart eksformand, i bogen videre. Og kunne glæde mig til at titulere en af mine andre brødre som formand. Men hvem det skal være? Hvem det skal være? Det er det, der er et godt spørgsmål. Hvem tør overhovedet? Hvem stiller op? Hvem tør overhovedet give krav på? Og en chance for... Kan du ikke bare sige, hvad du vil sige, og så sætte dig ned? Jo, altså... Jeg vil hellere sige den måde, med mine kære brødre, at... Selvom sten træk nummer 1, selvom sten træk nummer 1 i noget, så er det ikke symbolisk. Tværtimod, det er ambivalent, vil jeg sige. Men i hvert fald, jeg vil hellere høre, hvem der godt vil tænke sig at være formand. For det sten stiller op. Ja, og herr Høgsbro. Jeg støtter sten! Længe leve! Jeg vil gerne være det. Fordi du er en kniger, og du håber på at komme af med færre penge, fordi du er dum til at tippe, så det er jo ikke det. Nej, det er det overhovedet ikke. Men altså, hvad er grunden? Nej, du vil ikke gøre noget for det sociale. Hvad er grunden til, at du gerne vil være formand? Altså mig, jeg har potentiale. Det er derfor, jeg har mulighed. Hvor? Må jeg snakke? Ja, hvor? Altså, vi har set i år, hvor dårlig en formand, vi har haft, der har kørt det helt i sæt, der slet ikke har haft styr på noget. Overhovedet, det er alle mulige andre folk, der må for eksempel tage ud og handle. Det er folk, der har måtte føre de sidste ugers regnskaber. Altså, formanden her har været skide ligeglad med, hvordan ting der fungerede. Han, det eneste, han tænker på, det er bare at komme med til den her julefrokost, og så få noget at drikke. Det kan godt være, at vi så vi mangler en, der må lige komme ind her. Det kan godt være, at min stilling der har fået forkert navn, så. Det skulle måske hellere være arbejdsleder, fordi det er mig, der er leder og delegerer arbejdet. Hvad er du? Du har ikke lavet en skid, mand! Nej, men jeg... Hvad er du? Du skal være glad for, at det her ikke er haft, fordi jeg har været fyret på 3 måneder. Jeg føler, at jeg er så glad for, at jeg var formand, så jeg tager formandskabet et halvt år mere. Jeg stiller op! Okay. Hvem stiller op? Sten stiller op. Vi må lige have en afstemning. Afstemning! Jeg støtter på Sten! Så hælder drop hele lort. Bare fordi jeg kommer med noget savlig kritik mod dig, hva'? Giv nu Sten den på ordet. Ja, Sten, okay. Skal være det. Start med at sige, har jeg så til dem, som støtter mig. Ja, det er jo selvfølgelig et stort ansvar, jeg får ved, at jeg skal være formand for den her klub. Men jeg vil bebude, at jeg kan umuligt gøre det dårligere end den. Jeg kan ikke gøre noget. Har du tips? Kupongen hver fredag? Jeg har tipskupongen hver fredag, hvis ikke du giver den nye formand en hånd. Undskyld, Morten. Vi har alle sammen vores skavanker. Altså, nu er der flere end andre. Jeg nævner ikke dyrenes beskyttelse i zoologisk have. Så derfor synes jeg, det var en meget ideel duft, han fik. Men kære Per, det ved du jo besked om, når du ser den her. Hvad får vi sædet? Du får 20 kroner.
Ja. Undskyld, jeg synes, at, jeg synes, at vi skal give Per en hilsen. Fordi, vi skal have en hilsen fra Per. Vi synes, det var sødt, at vi kunne komme. Vi vil ikke leve. Hurra. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vis os, hvad du har fået, Bokke. Det skulle I ikke have gjort. Det skal det. Nej, vi ved det godt. René, han jubler. Tag noget, tag noget. Så er der noget hygge dig med i morgen. Ja, undskyld. Okay, det er Gyldendals store kogebog. Det er lige meget, den er lige så fed. Kan du måske lave hvidvinspunch? Det kan jeg. Men jeg kan lave rødvinspunch fra Gyldendals store. Jeg kan også lave gurkvejen. Der er finsprit i. Firsisk te. Der er finsprit i. Halvdelen af de drinks, vi kommer med, der er finsprit. Og hørmabølse fra Ærø. Kan du det, hva'? Nej, der er finsprit i deres drink. Det synes jeg er overlegen. Kåbo, der opfordrer til, at man skal komme finsprit i. Det er flot. Alt der samlet er, vi skal være i feste. Julebryggen skal vi have, de hjerterne de friste. Hele med det kan vi lide, snavs i halsen hele sit. Vi får fyldte mager, og bukserne de knæger. Skål! Skål! Skål, Peter. Skål. Prøv at se din klasse. Prøv at se mit glas i bunden, og jeg sidder også og drikker lort, fordi jeg føler mig dum, ikke? Denne gang vi Sten har med, han er med i sommer. Der regnede dengang silet ned og fyldte vores lommer. Vi hørte ikke lynets hast, i vilde vi alle med. Hjemme i varme stuer, føj hvor var vi sure. Her vil gerne flytte have, for det får han ikke. Bokke sig til næsen tag, når han brudt den slippe. Næsby han var navnet tar, Alexander er en star. Nu er vi øl i skole, før vi videre skråle. Der er ikke noget skole mere, sådan her. Ikke spinkalig, vi forlader landet. Rene gerne hopper i, når han lader vandet. Vi kan springe en peter om, ryggen ingen ned kan klare. Vi skal ikke drille, vi er som brødre alle. Hey! Åh, skål igen, mand! Det er ikke alt op. Musik!
Open, open! Ti minutter over syv. Over otte. Den er 10 minutter over 8. Jeg er så styrt, ikke engang, så forskel på klokken, mand. Og Bakke har lige hentet 5 rundt nummer rugbrød ind. Vi skal lige have en zoomer. Jeg må også tage en tøjle, ikke? Jeg føler mig langt større og sikre. Det var vi ikke. Hvor er bøffet den her, de svindyr? Hvis jeg, når jeg skal gå rundt og have det godt, så synes jeg også, mine venner skal gå rundt og have det. Når jeg skal gå rundt og have det godt, så skal alle andre også gå rundt og have det godt. Hvor er det ikke? Det er brugt! Hvad siger Bakke? Hvad siger du så? Bliver du glad og står op og ja, nu skal du nok stå op. Nej, det gør du hedder med mig. Det giver mig smart. Nej, hvad? Det siger du. Vi laver nogle alternativer og tager på ferie 4 gange. Her kører også det en lille one-man-show til jer for frelsens her, som I nok kan se på hans tøj. Så er det godt på. Så kører på en lange. Men jeg er Sten lige ved at voldtage pigen. Han er meget glad for Peter.
som vi nok kan se, at Peter er meget glad for frikadeller. Har du glædet, hvad jeg lagt her? Men frikadellerne var jo også specielt gode. Du har ikke frikadellerne og flik i spil. Doch, von der Flik i flok. Her, og her ser vi en rigtig tøsenjunge. Som ikke har en... Hvad siger du, Peter er bokkestiv? Bokke er noget at knække sig. Igen? Hvis du får det rundt om hjørnet, så har du ham i bokken. Er det god nok? Peter, synes du også, det er ufatteligt, at Sten han ikke er faldet i søvn endnu? Ja, faktisk. Han lever til en bedre ende. Jeg er på. Ja, jeg er rimelig beruset, og der overfalder jeg ham. Okay.